The Old Irish Pub er en utrolig stor aktør i Norges utelivsbranche. Vi har pubber rundt omkring i hele Norge. Siden opstarten i 2018 har vi haft en utrolig stor vækst. Vi har samarbejdet med PSS Securitas fra da vi åbnede vores første pub her i Norge. De er professionelle og utrolig hjælpsomme, og de forstår for, at de skal kunne lykkes, så må vi også lykkes. Og det er en ting, som vi sætter pris på som samarbejdspartner. PSS Securitas står for adgangskontrollen og sikkerhed på vores pubber. De sørger for, at dem, som skal være der, selvfølgelig er der, og dem, som ikke skal være der, bliver sendt ud. Jeg er svært imponeret over måden, som ordensvægterne de håndterer de forskellige situationer og behandler alle sammen med respekt. Vi opfatter vagterne fra PSS Securitas som utroligt professionelle og med god oplæring til at håndtere de forskellige situationer, som opstår på udepladser, som vi er. Vi har store lokaler med meget kapacitet til mange mennesker, og derfor er det vigtigt for os at have et sikkerhedsfirma, som har styr på tingene. Det, jeg sætter stor pris på omkring samarbejdet med PSS Securitas, er, at vi har et fælles mål, og det er at sørge for, at vi har en god og tryg fest for vores besøgende gæster. Det, som er værd at fremhæve, det er, at opstår der en situation, hvor vi trænger flere vægter, så er reaktionstiden hos PSS Securitas ekstremt imponerende. Hvis vi ser, at der er behov for ekstra mandskab på selve dagen, så sender de det altid ud på kort varsel. Det gør min hverdag meget lettere, og de håndterer det meste. PSS Securitas har en dybdegående kendskab til det norske lovværk og ekstremt lang erfaring. Og derfor er det gået hen og blevet en rigtig god sparringspartner for os i Old Irish Pub. Konsekvenserne af at skulle stænge grundet manglende overholdelse af lovværket er for os meget mere økonomisk belastende, end at skulle investere i gode, kompetente ordensvagter. Jeg vil til enhver tid og til hver udeplads anbefale PSS Securitas som leverandør og ordensvagter. Standarden de leverer er svært høj.